Hold nu kæft. Får du det der med? Hvor er det sygt. Goddag alle sammen, mit navn er Brisse, og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. I dag, da jeg tager ud til endnu et Superliga-stadion, endnu en Superliga-klub. Igen, jeg har faktisk aldrig været på det her stadion, og der er en god grund til det, for det her stadion er faktisk helt, helt nyt. Jeg tager ud for at besøge en af deres Superliga-spillere, som skulle kunne en masse forskellige ting med bolden. Så glæder jeg til det. Betaget hjørnespark, så beskytter det for hjørnet! Søren Hug med venstrebenet, han kan ikke se noget. Jovanovic og 2-0. Jeg er kommet til Silkeborg IF's fodboldstadion, og jeg har fået besøg af Sami Skytte. Eller det er faktisk mig, der er på besøg i dag. Nu er jeg jo kommet væk fra København. En tur til Jylland. Fedt, du gider være med. Selvfølgelig. Du er lige kommet på det danske U21-landshold. Er det fedt? Det er meget sjovt, synes jeg. Hvor gammel er du? Jeg er 20. Nå, helt perfekt, helt perfekt. Men der er jo lidt pres på dig i dag, for der er jo mange, der siger, at du rent faktisk kan en masse forskellige ting med fodbold. Så jeg er lidt spændt på at se, hvad du kan med en rundkugle. Ja, lad os se. Jeg håber, du er klar i hvert fald. Jeg har tre udfordringer lignet op, ligesom alle de andre Superliga-spillere. Og så må vi se, om du kan klare de tre udfordringer. Og undervejs, så kommer vi til at lave en masse lækker til hinanden med bolden. Du får bolden her. Yes. Jeg tænker, det første vi gør, det er, at vi går ned til målet hernede. Så skal du se, om du kan score mig på okay. Mig på straffe. Lad os gøre det. Alle de andre, jeg har haft med, der har jeg altid taget den første bold. Så kommer ikke til at ske det. Vi prøver. Sami, ready? Yes. Fem spark. Kom. Så lad os se, om du kan... Jeg har faktisk ikke vundet i det her nu, men jeg har altid taget den første, men jeg har ikke vundet endnu. Så hvis jeg redder tre, så vinder jeg. Nemo. Skal vi lave tre? Lad os køre. Ah! Det var sådan en rekord. Yes, det var sådan en rekord, der røg der. Ej! Hvad er det tæt på? Var det meningen, at jeg skulle vinde? Jeg skal bare råbe, eller ej? Jeg skal bare råbe. Det er jo for nemt, det her, altså. Er du sikker, hvor du skal have med dig? I kan godt være to. Jeg har allerede tabt, jo. Det er nok den dårligste præstation, jeg har lavet på mål her på kanalen. Skal vi tage to sider til? Kom. Du går før tid, gør. Okay, jeg har ikke mål, mand. Spil her. Sådan, mand. Jeg skal sige, en ordentlig røvfuld. Det var ikke særlig godt af mig. Du gav mig altså ikke en chance. Jeg vil sige, de andre var lidt mere søde, men de sparkede lidt mere stille rundt nogle gange. Du fyrer bare igennem. Så jeg skulle nærmest have læst den 100%, før jeg fik fat i den. Men 5-0. Sami, nu er du kommet på det danske U21-landshold, og endnu en gang stort tillykke med det. Tak. Det er fedt at se dig på det hold. Jeg tror helt klart, det vil gavne vores hold. Men hvad bringer fremtiden? Nu er du er 20, ikke? Jo. Ja, og du spiller her i Superliga allerede som 20-årig, og nærmest fastmand går ud fra på Silkeborgs første hold. Yes. Hvordan ser fremtiden ud? Altså, vil du gerne en tur til udlandet, eller er det fint nok bare at spille 10 år nu her i Silkeborg? eller hvad? Lige nu, der har jeg det helt vildt godt her i Silkeborg, og jeg nyder spilletiden og tilliden, og jeg nyder at spille på det her stadion, som I kan se, et helt fantastisk lækker, stadion. Lækker. Men altså, det er jo ikke min plan, at hele mit liv at skulle spille i Silkeborg, selvom det kunne selvfølgelig være rart, men jeg har selvfølgelig stået i drømme om at en dag at komme ud til udlandet og prøve mig selv af, ikke? Opleve nogle flere ting. Fodbold, det er jo lidt en rejse, kan man sige, men kan få lov til at opleve så sindssygt mange ting, så, og det vil jeg gerne være en af dem, der gør. Så lige den næste stykke tid, så er det Silkeborg, så må vi se, hvad fremtiden den bringer. Ja, det bringer faktisk. Der er store ambitioner herovre, det er kun godt. Ellers så kommer man ikke meget videre her i livet, hvis man ikke har nogen ambitioner, så fedt. Når du kigger rundt, det kan både være på YouTube, men det kan også være på i fjernsynet. Er der sådan en spiller, du måske har set op til hele din ungdom, eller er du bare sådan en af dem, der bare, du ved, det har bare været kun dig, der selv, du har bare godt kunne lide at spille fodbold med? Eller har der været en, du har set lidt op til, en du måske har kigget efter, der måske minder lidt om dig i fodbold, det ved jeg ikke, men har du en, du ser lidt op til? Jeg har specielt haft to fodboldspillere, som jeg ser rigtig, rigtig meget op til, og det er Samuel Eto'o og Ronaldinho. Det har været mine to helt store idoler. Hvis jeg snakker nutiden, så er jeg rigtig, rigtig stor fan af Yaya Touré, som spiller for Manchester City. Ja, men jeg kan sige, at Ronaldinho, det var også en af de grunde til, at jeg startede med at lave tricks. Så ja. den er vi altså enige om. Yaya Touré, den havde jeg ikke lige set komme, men Yaya Touré, han minder måske også lidt dig som, om dig som type på fodbold, tænker jeg. Ja, på en eller anden måde, vi er jo begge to store og stærke, ikke? Og gode med bolden, især nede ved jorden. Ja. Og så han er sådan en spiller, som jeg kigger rigtig, rigtig meget på, og ser, hvad han gør. Ja. For ligesom at, sådan på den måde, jeg kan udvikle mig selv og blive endnu bedre. Perfekt, det var et godt svar.
Der var 10. Jeg talte om i hovedet. Ja, det gør jeg også. Nå, så er vi kommet til udfordring nummer 2. Udfordring nummer 1, den gik ikke så godt for mit vedkommende i hvert fald. Der blev jeg godt nok, der fik jeg en ordentlig røvfuld på 5-0. Men nu kommer du måske lidt mere under pres, for nu skal du lave den, som jeg har gjort med alle de andre Superliga-spillere. Jeg lægger bolden død på siden af hovedet, og så skal du se, om du kan ramme den. Jeg kan sige, rekorden det er Christian TK fra Helsingør Superliga-klub. Han ramte den faktisk i tredje forsøg. Så kan du slå den på under tredje forsøg, så er du godt kørende. Det var en god start på første udfordring, men... Nu må vi se lidt. Den her er lidt mere tricky. Jeg skal jo blive sprykket og skatter for hårdt, jo. Det er også koldt i dag. Ja, det er det. Altså, du har ikke givet mig nogen chance til videre, så jeg er faktisk lidt nervøs for at gå derind. Ej, men du har 4 bolde herude. Jeg tager den ene med ind, og så giver du bare gas. Det er jorden. Er du klar? Ej, det er ikke så godt. Jeg tager den nu. 2, det er mit tal. Ej. Ej, hvad er det, der sker, mand? Det er sløjt. Jeg kan ikke ramme ham eller ramme bolden endnu. Der røg kameraet. Du rammer lige mit hoved og så hjem på kameraet. Altså, den filmer endnu, men den filmer lidt sort. Jeg tror ikke, jeg stopper. Det er meget godt ramt. Det er lige meget det er vildere end... ramt mit hoved og så ramt kameraet. Sådan. Rigtigt. Der var også godt smæk på det der. Ramt lige baghovedet, så kunne du godt have gjort lidt ondt. Ja, du kunne ikke ramt dig der. Det var godt gået. Du stod desværre ikke rekorden, men... Nej. Du har stået 2 rekorder i dag. Der er ikke nogen, der har ramt kameraet før. Så det tager jeg med. Du har scoret 5 mål på mig, og du har ramt kameraet. Det er altså 2 rekorder. Jeg ved ikke, om du... altså, jeg vil sige, du ligger nok ikke sidst i bunken over dem, der har svært ved at ramme her. Men Tego, han fører sig stadig med sine 3. Jeg ved ikke, hvor mange du tog. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Du ramte i hvert fald. Sammy, nu er jeg jo en freestyler. Jeg spiller også meget fodbold, men jeg kan rigtig godt lide at lave tricks i luften. Har du trick, du synes, der er sådan lidt federe end andre? Måske trick, du bare bedre kan lide at lave end andre. Det behøver ikke altid være det sværeste, der er det fedeste. Men har du et, man kan kalde det der yndlingstrick? Ja, det har jeg. Jeg har et trick, som jeg engang så fra Cristiano Ronaldo lave. Ja. Som han engang har lavet, og så har jeg øvet mig meget på det, dengang jeg var lille. Ja. Og det er så min yndlingstrick. Det var, at jeg kørte nede på jorden, og så... Okay, så det er faktisk et trick, skal også finde det nede ved jorden. Ja, lige præcis. Skal vi ikke lige se den? Jo, det synes jeg. Hvis jeg nu skulle slå en halvlæggende til dig, er der så en bestemt måde, du godt kan lide at tage den ned på? Altså, jeg ved godt, det er ikke altid den fedeste måde, man ligesom bruger i en kamp. I en kamp, der skal man jo bare tage den ned, ikke? Fordi man skal videre med den. Men hvis du nu står til træning ude i baghaven et eller andet sted, er der en fed måde, du godt kan lide at tage den ned på? Jamen altså, de fleste vil godt lide at tage den ned med foden, men jeg er lidt anderledes end andre. Så jeg kan godt lide at tage den ned mellem benene. Så hvis jeg, hakker en lang bold til dig, så griber du mellem benene? Det gør jeg. Tredje udfordring, Sami. Den sidste udfordring, du har klaret de to indtil videre. Den har du selv været med til at vælge en lille smule. Jeg har du selv sagt, du kan tæmpe det ligesom Zlatan går i nærmest ud fra. Ja. Så lidt anderledes end de andre Superliga-spil, jeg har med. Jeg tror ikke, de er lige så smidige, som du er måske. Det kan godt være. Nu må vi se. Ja. Det er i hvert fald en af de ting, som jeg godt kan lide at lave. Det synes jeg er rimelig sjovt. Så meningen er, at jeg slår en aflevering, og du tager den ned? Bag mig, ja. Bag dig. Og så skal den nærmest bare ned og ligge død, eller hvad? Ja. Sådan nogenlunde. Ja, nogenlunde. Vi kan se, hvordan det kommer til at gå. Yes. Pointen er bare, at du skal have den nede på jorden i hvert fald. Den må ikke trille siden, der skal lige ned. Ja. Okay, så må jeg prøve. Nu er der pres på mig. Nu skal jeg jo slå den. Mine bolde skal vel ikke helt i skabet nu. Jeg går herover og giver mig bolden, og så giver vi den bare gas. Den her. Ah, okay.
Ej, det fungerer ikke lige nu, mand. Ej, jeg har den ellers, mand. Jeg har den. Jeg har den nu. God bold, bare fortsæt sådan her. Ja, det synes jeg. Det var det, du mente, ikke? Ja, det var så mit træk. Så er vi kommet ned i spillerboksen. Er det her, I sidder normalt? Dem, der sidder på bænken? Ja. Eller er der bestemte pladser? Ja, det er jo her, man plejer at sidde på bænken. Det er ikke lige det sted, som der er nogen, der har lyst til at sidde, så jeg vil hellere være derinde. Jeg kan se, der står home på nogle af dem, så det må være hjemmeboksen. Ja, det er så. Nå. Men det er meget komfortabelt, synes du ikke? Ja, selvom man ikke sidder hernede så meget, så er det vel dejligt at sidde her en gang med lige for pulsen. Men Sami, jeg vil sige tusind tak, fordi du gad at være med. Det har været en fornøjelse. Det har det virkelig. Lidt skuffet over, at du bare smadrer mig på straffespark der. Det er jeg ikke helt tilfreds med. Det kan være, vi skal tage en revanche på et andet tidspunkt. Kunne I tænke jer at se mere til Sami, så kan I gå ind på Instagram. Der kan I gå ind og følge ham. Sami Skytte, det kommer til at stå her. Og ellers så håber jeg selvfølgelig, at I har nyt video. I må meget gerne give en like, hvis I kunne lide den. Og husk selvfølgelig også at abonnere på kanalen. Og Sami, alt held og lykke i fremtiden med U21 og Silkeborg. Og hvis du ender ude i udlandet på et eller andet tidspunkt, så held og lykke med det også. Tak for det. Tak fordi du gad med. Selvfølgelig.